Apropos supermarkeder. Jeg er ikke vild med supermarkeder. Bare jeg hører det der klunk fra døren, når man går ind, så begynder det at trække sådan i mundvigerne på mig. Jeg kan næsten ikke lade være med at gave. Sidste fredag, da faldt jeg i søvn, mens jeg stod ret over ned. Frygtelig pine. Min kone havde parkeret mig ud for sådan en stavl med dåser i. Jeg vågnede med et spjæt netop, som jeg skulle til at vælte de der sardiner bare, og jeg vælte dem ikke. Der sker ikke noget her, det havde været en køn ind. Men så var det, jeg blev klar over, at der måtte gøres noget. Og planen kom til mig som en åbenbaring. Jeg kiggede mig forsigtigt omkring, og der var ingen i nærheden. Og lynhurtigt tog jeg så en dåse sardiner og skjulte den i hånden. Det er der ikke noget galt i. Det må man gerne. Det er ovenkøbt det, der er meningen med supermarkedet. Man selv skal tage ting sådan. Men jeg havde en anden plan, ikke? Min kone stod 3 meter væk. Til synlandet var hun ved at lære deklarationen på en dåse med kryddersild uden af, jeg ved ikke. Så kom der en dame fra højre. Hun skubbede sin vogn foran sig, mens hendes spejtende blik fejede hylderne rene for nyheder og sådan noget. Og jeg holdt ind til siden, og lige i det sekund, hun passerer, så lagde jeg forsigtigt denne her dåse sardiner, jeg havde håbet, over i hendes vogn. Hun så det ikke. Og nu er jeg lysvågen. Jeg fulgte hende med øjnene, mens hun kørte videre. Hun tog en pakke ris, og hun lagde den oven i sardinerne. Overhovedet uden at reagere. Min kone kom med en pose æbler. Hun sendte mig det sædvanlige opmuntrende. Nu var det ikke så længe blik. Jeg så mig med et skummelt blik, som jeg har lært af gangsterfilm. Og da kysten var klar, tog jeg en dåse spansk peber, som er rigtig stor en der. Og så i mere end 1 minut ventede jeg på, at der skulle komme en aftager til det her peber. Om siden kom der sådan en dame. Der kom en dame i en imponerende pels. Hun havde ikke nogen vogn, men hun bar i sin behanskede hånd en kurv, hvor i der befandt sig 4 dåser kaviar og fra Limfjorden. Altså en ting er at lægge en dåse sardiner ned i en vogn, som folk kører forbi. Men noget helt andet er at lægge en stor krukke peber ned i en kurv, som et rigtigt menneske bærer i sin hånd. Jeg var lige ved at besvime af spænding. Hun kom nærmere og nærmere, ikke? Og på et øjeblik var det hele overstået. Hun var gået forbi, og jeg stod stadig med peber i hånden, fordi modet havde svigtet mig i sidste sekund. Så jeg bandede hjerteligt, og så blev jeg klar over, at det der peber, det skulle altså ned til kaviaren, om det så skulle være det sidste, jeg lavede den her fredag. Så jeg piskede rundt om frysedisken, forbi sodavanderne og forbi smør og ost. Jeg holdt så blikket stift rettet mod hylderne, kørte min vogn lige ind imod pelsen. Hun flyttede sig, og så stillede hun sin kurv fra sig og vendte ryggen til den. Så var jeg der jo med den der, ikke? Det var slet ikke noget problem. Og inden for de næste 5 minutter, der afsatte jeg en krukke solbærgelé til en enlig herre med overskæg og snue. En hel salatagurk fandt et nyt hjem i en smuk, ung sygeplejerskes kurv, mens 6 B-æg, de tilfaldt en fremmedarbejder, som indtil nu kun havde købt et fed hvidløg. Og så begyndte jeg at tænke i større baner, et helt duftende franskbrød til en mor, som var ude og lede efter sit barn, og en plastikbakke med 4 fornemme engelske bøffer med Oxford-accent. Dem lempede jeg ned i en hjemløs vogn parkeret ved frysedisken. Og omsider fuldendte jeg dagens gode gerning ved at bakse en enorm, stenhård og iskold, dybfrossen gås ned oven i en vogn. Det var en vogn, der tilhørte sådan en vrissen svigermor, den type vi kender fra vittighedsterningerne. Hendes vogn indeholdt kun sæbepulver og hvidtøl. Og jeg mener en weekend altså, på sæbepulver og hvidtøl. Så min skat, sagde min kone. Nu er jeg færdig. Jeg prøver at se bevidstløs ud, ligesom jeg plejede, men jeg ved ikke, om det lykkedes. Og så stilede vi mod udgangen. Næppe var vi kommet ind i køen, før jeg hørte en dame ved kassen, der sagde, jeg ved virkelig ikke, hvor den kommer fra. Jeg kunne ikke høre, hvad... Jeg kunne ikke høre, hvad kassedamen sagde, men kundens stemme var tydelig, og det har jeg ikke den fjerneste anelse om. Så var der lidt mere kassedame mumle, og så sagde jeg kun, åh, for himlens skyld, så lad mig betale den. Hvad må det var, sagde min kone. Spansk peber, sagde jeg. Hun virkede ikke særlig overrasket, for hun er vant til, at jeg siger så mange mærkelige ting.
Et øjeblik efter var den gal igen henne. Det må vist være forkert, sagde en stemme. Og så var der lidt mumlet. Kan den være faldet derned ved en fejltagelse? Min kone begyndte at blive interesseret. Dengang ventede jeg slet ikke på hendes spørgsmål, men jeg sagde bare et overtal i fransk brød. Hun så forundret ud, men hun forfulgte ikke emnet. Men et øjeblik efter, der var det blevet min tur til at se forundret ud, for foran mig så jeg den skæggede herre, og han tog, uden den mindste tøven, solbærsgelén og anbragte den på disken sammen med det andet, han havde købt. Det faldt ham ikke ind, at der var noget galt. Jeg tænker, at mænd køber ind sådan bare sådan her, ikke? Og så kan jeg overhovedet ikke huske, hvad de når frem med. Men min forbløffelse blev nærmest til vantro, da sygeplejersken med stensikker ro, omtrent som hun rakte over kirurgen en opsprætterkniv, greb salatagurken og lod den indgå i repertoiret. Jeg var rystet. Direkte foran os i køen stod den vristende svigermor. Svigermor med gåsen. Jeg var afsindig spændt. Ville hun også prøve at bilde sig selv ind, hun havde taget den, uden at tænke sig om? Jamen, man kører da ikke en isknold uden at... Hendes hånd stansede i luften over kurven. Jeg skævede op for at se, hvordan hun så ud. Dyb undren. Nu har jeg min sjæl og salighed set det med, sagde hun. Hun tog den forsigtigt op, som om det var en ueksploderet bombe. Og så læste hun, hvad der stod på deklarationen. Som om hun ventede at få en færdigsyet forklaring der. Kassedamen ventede interesseret. Jeg sagde svigermor. Ja, jeg har ikke taget den her. Ikke? Jeg har ikke set den før. Jeg har ikke rørt den før. Jeg har overhovedet ikke brug for en and. Det er en gås. Er det? En gås. Den er på tilbud. Er de sikre på, at det ikke er deres? Den er jo iskold. Ja, den er dybfrossen. Ja, det er det, jeg mener. Man lægger der ikke en dybfrossen anden gås. Svigermor var holdt op med at høre efter. Hun læste endnu en gang deklarationen igennem. Der måtte jo være en forklaring, ikke? Og derunder stod det glade budskab, at denne pragtfulde, kornfede og indtil døden rev den bort, også livsglade og muntre gås, den var nedsat med det betragtelige beløb af 8 kroner og 41 øre. Vil de have deres gås, sagde jeg kassedamen. Min gås. Hun stod lidt med gåsen sådan i økonomisk ingenmandsland der. Jeg kunne selvfølgelig invitere min datter og svigersøn. Jeg fortrød, jeg ikke også havde lagt en flaske rødvin der med. Da vi et par minutter efter var sluppet igennem regnskabsafdelingen og var på vej ud i vognen, så kom der ind fra forretningen en alvorlig herre i 50'erne i blåt tøj. Han lignede en spansk katolik på en søndag eftermiddag på et gadehjørne. Han lagde en tung hånd på min skulder. Må jeg tale med det med et øjeblik, sagde han. Jeg fulgte svag i knæene med den blå herre. Han gik foran ind ad sidedøren og op ad en trap og helt på et kontor, hvor der var et skrivebord på størrelse med en pingpongbane. Jeg har gjort det til en regel at holde øje med kunderne, sagde han dystert. Så vendte han sig om og kiggede ud igennem sådan et lille firkantet hul, han havde i væggen, hvor han kunne se ned i forretningen. Han stod sådan med ryggen til og hænderne på ryggen. Så sagde han, hvad vil de sige til at komme igen i morgen formiddag? Jeg kan ikke få de forbandede gæst solgt.